bruger markant mere penge i danske bank, end man gør i andre banker. Man bruger simpelthen for mange penge på sådan noget som løn, administration, IT og rejser. Og hvis man skal levere et ordentligt resultat til aktionærerne og nogle gode priser til kunderne, jamen så må man skære sin omkostninger. Han har allerede været ude at sige, at 500 mister deres job i år. Det siger han så, at det bliver yderligere fyringer. Og det er jo så siger han så, at man kan også se på, at man skal spare andre steder. Og der regner han med, at der sparer noget på rejseudsigterne. De ansatte skal simpelthen rejse mindre. Et svært halvår for første halvår for Danske Bank. Hvordan regner sig selv med, at resten af året kommer til at se ud? De regner klart ved, at de har taget det største tab i det første halvår. Andet halvår bliver bedre end bankerne. Og bedre, det vil så sige, at Danske Bank regner med at få et overskud på 3 milliarder kroner. Det lyder måske flot, men det er det ikke. I forhold til sidste år, der var det 15 milliarder kroner. Så 2020 bliver et øve over det corona over for bankerne, og det bliver forhåbentlig først, eller det bliver bedre, når man kommer ud af 2020, regner vi med. Tak skal du have. Når man er kommet igennem de obligatoriske køretimer hos kørelæreren, så mangler kun den endelige prøve. Men nogle steder i landet er derfor en køreprøve, det er den almindelig svær.